Hvad så allesammen, velkommen til en ny video. I dag der skal vi simpelthen åbne nogle packs ind på Footwitch. Yes, ja, jeg har simpelthen lyst til at åbne nogle packs ind på Footwitch, så jeg skal bare komme i gang. Tænk bare, hvorfor ikke åbne nogle packs ind på Footwitch, og jeg er ikke sådan en, der lige sådan tænker, oh my god, tjek, jeg fik rum, sådan noget, det er også meget sent lige nu. Nej, den er sent, men det er sent, den kommer ud ret tid, den kommer ud lidt tidligt. Så vi kan finde rum i det her pakke, jeg ikke sådan, den reagerer sådan super meget på de spillere, vi får. Jeg havde bare lidt okay, I prøver. Det før, altså, det er lige... The big. Ikke lige den bedste pakke, jeg nogensinde har åbnet før, men jeg sparker videre. Nøjer. Not bad, not bad. Nej. Okay, vi får Ben Nike, men det værste er, vi fik ikke hans man op til match gold. Ej, det er bare rip. Rip, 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 rip. Nå, men ja. Jeg kan ikke forstå, vi har intet luck. I det, jeg havde sådan, okay, meget luck tidligere, men i det der har jeg synes, det er bare no luck. Okay, vi åbner for World Cup. World Cup pack. Altså, jeg har mega meget luck i World Cup. Og vi åbner 3 af hver. Sanchez. Okay, han er ikke højt ved, hvad hedder. Så der er ikke Sanchez, han er sikker. What? Var han striker? Nå, så er det FIFA 10. De var så højt rated, virkelig. De var bare så højt rated. What the hell? Simpelthen. Mega højt rated. Prøv lige at åbne endnu en 50 pack. Giv mig. Jeg fik faktisk Van der Sar i det her, ikke? Men det værste var, at han var rigtig kendt, på grund af, at det var kun i 50. Det er vildt, at han er røvhøjt rated. Han er 88, det har han ikke engang. Han er sådan 91 eller sådan noget. Men den der. Kaka. Vi fik Aga. Aga, Aga, Aga. Aga enemies. That face though. That bar though. Men det er jeg kan ikke forstå. Hvor kan jeg finde mit luck? Det der, det er... Okay, Mascherano han er trollmæssig, ikke? Det er den anden trollmæssig. Det er den anden trold med sig, fordi han har også fucking tingene. Ej, så er det også bare så sov. We got an info. Yep, yeah. Jeg ved, det er ikke sådan, tid jeg lægger video op, det er derfor, der kom jo, der kom jo en ud lige I'm done. Oh, guys, I'm done. I'm done. What? Nej. Send the forward Neymar. Send the forward. Ja, jeg synes, det er helt ødelagt. Send the nej. Og Ribéry. Det er sgu da. Jeg tror faktisk, det der, det må være simpelthen season. Det er nok, ej, det er synd der pakke. Og så Neymar i samme pakke. Kunne jo ikke blive bedre. Men ja. Yeah. Okay. Jeg kigger ikke den her pakke. Jeg kigger ikke. Og nu kigger vi. Ej. Vi fik jo ingen... Ronaldo? Okay. Okay, not bad. Jeg har ikke meget at sige. Når jeg lukker igen, det gik faktisk rigtig godt. Og vi kigger nu. Vi fik en. Ja. Ellers fik vi sølv. Kigger.
Nu. Hvordan kan Van Persie stadig være 88, mand? Så er det de gamle gode FIFA 14 pakker. Se Romeo. Få en downgrade, mand. Det er det bare lidt ind. Yes, mand. Messi. Sådan der. I kører jeg ikke sådan en der sådan to mange ting, når vi får en spiller. Men Messi, sådan der. Oh my god, jeg vidste ikke engang elementer, han havde spillet derfor. Jeg vidste ikke engang elementer, han havde spillet for den klub. Jeg fik det element som mig selv. Nej. Og så kommer vi til dig i FIFA 15 pakker. Det der, det er så... Yes, man! Vi fik Aubameyang. Yeah, man! Nu mangler vi bare lige Royce. Royce, det kunne bare være nice. Det der, det... Det der lille døgn. What? Vi fik Ibra. Okay, det er okay. Det vil sige, det er en okay pakke. Det er ikke lige en verdenssyg pakke, men i stedet fik selveste Ibra. Det er sgu nice nok. Okay, vi åbner helt ned fra bunden af, og så op. Så her. Ja, vi fik Brøndby-spiller. Get in dear shit. Og så nu skal jeg hen til mig fra sidsten. Yes. All on hver silver. Okay, det var godt nok den værste silverpakke. All hver silver. Team of the season. Yes. Og hvis I ikke ved, hvad den her pakke hjemmeside hedder, så har jeg... Ja, så kan jeg sagtens have en link i beskrivelsen, hvis det nu skulle være. Jeg ikke ved, hvad den hedder, men så kan jeg altså bare sende en link, hvis jeg har brug for det. Jeg kan ikke forstå. Jeg kan bare ikke forstå. Han er bare... Du ved, ham er, han går... Han er sådan kung fu, altså. Han sparker sharp i lunch, han sparker eller sådan noget, ikke? Men han har kun 51 skud. Så må han da ikke sparke dem særlig hårdt. Okay, skud til bare sparke, så kan det vel for. Livstøvens fysiker er bedre end hans defending, mand. Så nu kommer min yndlingspakke selvfølgelig. Yes. No look, no look. Hvad man vi har fået? Så. Oh, next pack in him. Jeg tror, den er her. Okay, jeg prøver at kigge også. Okay, hvad man vi har fået? Og jeg glemmer til at se den her video. Hvad man vi har fået? Nå. Men jeg vil sige, tusind tak, fordi jeg har set den her video. Kom bare ikke at smide en kommentar. Måske like, det kunne være så nice. Og okay, nu tror jeg, at jeg stopper den her video. Tak fordi I sidder med. Husk at like, hvis I gerne vil se mere af det her. Og ja, så tror jeg bare, at vi ses til, hvis jeg råber.